Som I kan se er vores hjem altid åbent. Dette er vores smukke værelse. Ja. Vi har pyntet det med glade farver. Ja. Lidt lyserød, fordi at det bringer glæde i vores hverdag. Og fordi vi alle er stjerner. Vi alle er stjerner i os selv. Ingen behøver at fortælle os andet. Vi ved det allerede. Ja. Jeg spiller ikke normalt guitar, men for jer har jeg lånt mig selv til en. Og jeg synes selv, jeg er rimelig god. Ja. Ej, jeg ved ikke. Nu vil vi vise jer badeværelset. Det er rigtig super lækkert. Det er sådan rigtig godt lys. Susanne, vil du gifte dig med mig? Så køber jeg. Ej, okay. Ja. Og så har vi vores flotte skrivebord. Vi har jo et hver. ja. Og vi kan godt lide at holde det organiseret, så alle kan føle sig velkomne og rigtig komme ind til et dejligt, nydeligt sted. Ja. Og så har vi vores flotte sliklager. Noget af det. Noget af det. Det udvider sig hele tiden. Tak fordi I kom med. Vi vil lige hurtigt vise jer vores sidste roommate. Hej! Og dette var så værelse Vestfløjen 24. Hej!